Jamen, jeg vil gerne have lov til at byde velkommen, desværre 5 minutter for sent, til den officielle åbning af vores udendørs badelands udvidelse, som samtidig er det sidste skud på Lalandias udviklingstræ. Foreløbig sidste. Garanteret ikke det sidste. Det er en glæde for os, at det har været muligt for 2 så travle personer som Lollands borgmester Stig Vestergaard og parkens bestyrelsesformand Flemming Østergaard at deltage i dagens åbning. Vi har egentlig sammensat et lille, ikke særlig højtideligt program, som er følgende, at først så får Lollands borgmester Stig Vestergaard ordet for, tror vi, en velkomst af det, som er Lollands svar på Den Blå Lagune, sådan cirka i hvert fald. Og herefter så vil bestyrelsesformand Flemming Østergaard forestå den officielle åbning og klippe snoren. Når snoren er klippet, så vil der blive lejlighed til for en stund at tage herlighederne nærmere i øjesyn, inden vi klokken, selvfølgelig det officielle program, det program, der har, inden vi klokken 10 minutter i 12 trækker indenfor i Ferdinand, lige her bagved, til en sydlandsk inspireret buffet og lidt hyggeligt samvær. Og det vil så også samtidig være det sidste punkt på dagens program. Så jeg vil herefter overlade ordet til